Okay. Opgaven lyder: I et eksperiment med bestemt farve lys måles sammenhængende værdier af lysintensitet og væskedybde. Lysintensiteten I er angivet i procent, og væskedybden D er målt i centimeter. Det her er de dataene, vi har her, og så står der her: i en model antages, at tabellens data kan beskrives ved funktion af typen I af D er lige med I0 gange A opløftet i D. Vi skal bruge tabellens data til at bestemme tallene I0 og A. Da vi har sammenhørende værdier her til sammenhængen, og det her ligner en type med en eksponentiel funktion, ved at bruge eksponentiel regression til at bestemme I0 og A. Så det vi gør, det er, at vi starter med at registrere de her data ligesom, og jeg skifter navn til det her. Ved D kommer til at hedde X, og ved I, intensiteten, kommer den til at hedde Y i stedet for. Det har jeg allerede skrevet ind her, så vi skal bruge tid på det. Enter. Og så skal man så bare bruge eksponentiel regression. Og så skal det så være for X og Y, som i det her tilfælde er D og I. Og så får vi så intensiteten i 0 til at være 100. Så I 0 er lige med 100. Og værdien A, som kan aflæses her, er lige med 0,95. Yes. Derudover får vi at vide, at vi skal bestemme halveringskonstant. Det er altså en konstant, og den gælder for eksponentielle funktioner, og det er den tid, det tager at halvere den nye intensitet, som man har. Og for at finde den halveringskonstant, vil jeg bruge den her formel, som hedder t-halv, det er så halveringskonstanten, givet ved logaritmen til en halv divideret med logaritmen til A. Og ud fra vores regression her, så kan vi se, at A er givet ved 0,95, så det vi gør, det er, at vi bare sætter det ind på A's plads her i den her formel, og så skulle vi gerne få halveringskonstanten. Det skriver vi så bare. Jeg skal lige have til en halv med. Yes. I det her tilfælde er halveringskonstanten givet ved 13,86. Og da det er x-værdien, så er det naturligvis væskedybden D målt i centimeter, så det er altså ikke defineret som tid i den her, men i stedet for en dybde. Fordi det er det, der giver alle x-værdierne. Så yes, vi skal have 13,86 cm væskedybde for at halvere lysintensiteten hver gang.
Og det var det. Skal vi også lige have skrevet det ned.